Og der er rigtig mange ting, som jeg gerne vil sige, men der er måske også nogle ting, der jeg får lidt holdt op til. Jeg har 3 ting, som jeg gerne vil fortælle. Den første, det er, jeg kan huske, da vores forældre spiste sammen hjemme hos os, og så sad de jo inde og snakkede og havde deres middag, og vi tog jo færdig med at spise, så legede vi rundt. Og det vi så gjorde var, eller vores forældre begyndte at undre sig over, hvorfor der var sådan noget vand, der løb ind ad hullet. Og så gik de ud i toilettet, og der havde de ellers bare fået tændt for alt vandet, så det var fyldt ud på gulvet og ind i stuen, og det var gået i stykker af det hele. Og der skulle skiftes alt muligt, så det blev noget værre ro. Og vores forældre blev selvfølgelig meget sure på os. En anden historie, jeg kan huske, det er, at det var din fødselsdagsfest i svømmehallen. Kan du huske det? Du holdt fødselsdagsfest, og vi to, vi var så vilde sammen, at min far var nødt til at tage mig med hjem. For så vilde var vi, og så er jeg nødt til at bare og tage mig og så tage hjem. Så hold da op. Vi var bare meget vilde. Den sidste historie, jeg lige vil fortælle om, det er også den værste. Det var, hvor du var på besøg i min bedsteforældres sommerhus. Og mine forældre og vores forældre, de sad sammen og snakkede, som vi gør det der voksensnak ind omkring bordet. Og vi rendte ud og havde det sjovt. Og vi fik så pludselig den idé, at vi samlede en masse småsten og kastede den på mine bedsteforældre. Og den blev helt fuldstændig ridset ned af det. Og mine bedsteforældre, de blev simpelthen så vrede. Og det er jo også, altså, intet op over der gik helt amok. Og de har stadig den samme bil. Vi har oplevet rigtig meget sammen også. Og jeg håber, at vi kan fortsætte ved at opleve meget sammen i fremtiden også. Og jeg håber, at vores venskab varer for evigt også. Det er jo sådan noget, der svinger op og ned. Men jeg håber, at vi altid vil kunne finde hinanden. Og hvis du har brug for min hjælp, eller der er noget, du gerne vil snakke om, så er du altid velkommen til at komme til mig. Jeg er altid åben over dig. Ja.